Det er en A-klassekamp, som er berammet til 5 gange 3 minutter. Det er en titelkamp om Scandinavian VBC titelfight. Og jeg vil gerne have lov til, vi har hilst på ham tidligere, vores danske repræsentant for VBC's Muay Thai regi i Danmark, herr Mohammed F. Teran, om lige at komme herop til mig. Og på vej op i ringen, så skal han sgu også have et bifald, kære publikum. VBC's repræsentant her i Danmark. Og vi skal også lige have vist det frem, hvad der er kæmpet om her. Det drejer sig om, kære venner. Ja, det drejer sig om. Vi har lige en kæmpe. Og for mange, der ligner det bare et grønt bælte med noget guld på. Men altså, jeg kan fortælle jer, at det her for Mikkel, det har været et øjeblik, han har ventet på i rigtig, rigtig mange år. Det er en af hans største drømme, det er at få det bælte der. Og det tænker jeg lige lidt for Kenny Hong. Det er der næppe nogen tvivl om. Først, og så kommer den danske, og der er der jo ikke noget til hinder for, at hvis struberne ellers er spurgt godt møl, at vi kan slå lidt i og prøve at se, hvor meget vi kan huske, at det er pjat. Vi skal have et par udfordrere til denne Scandinavian VBC til i ringen. Og vi starter med kæmperen til det blå hjørne. Han er svensk champ et par gange. Han er på vej i ringen til sin 38. kamp. Han har et imponerende fight CV, som vi ikke skal bruge tid på nu. Han kæmper for Halmstad Muay Thai. Skal vi ikke være rigtig høflige og få ham rigtig, rigtig godt i ringen med et pænt bifald? På vej i ringen, vores første titeludfordrer til det blå hjørne, Kenny Starfighter Hong! Så skulle han gerne komme i ringen her, Kenny Hong. Tonerne er Ennio Morricone, Ecstasy of Gold. Han er på jagt efter guldet, Kenny Hong, med andre ord. Kenny Hong, han er en utrolig stærk fighter. Det er ikke for sjovt, at det er ham, der skal møde Mikkel i aften. Selvfølgelig er Mikkel midterpunktet i aften, men vi skal ikke slippe blikket for Kenny Hong, fordi han er kommet for at vinde. Det er der ingen tvivl om overhovedet. Han har en utrolig flot thai-stil, Kenny Hong. Lige efter bogen. Høje parader. Nogle vil mene nogle gange lidt for brede parader, hvorfor der er åben op igennem midten. Lad os håbe, Mikkel kan udnytte det. Jeg så et glimt af ham i eftermiddags, hvor han sad i hjørnet for sig selv. Og ja, jeg ved ikke, om han mediterede, men han var meget fokuseret i hvert fald. Og havde lige et par minutter, hvor han bare sad og virkelig holdt fokus. Den nye kul. Sugede det hele ned. Ja. Så store og ikke mindst stærke. Og nu skal vi så have hans danske modstander i ringen her lige straks. Mikkel Lund selvfølgelig. Titeludfordrer i aften er gennemsyret af det, der hedder Mikenta DNA. Og som alle de andre, så vil han svede eller bløde det her Mikenta DNA ud, uanset hvilken situation han står i. Jeg behøver ikke at sige ret meget, fordi han er en ydmyg fyr, og han kan ikke lide at blive rost så meget. Men som vi snakkede om før, så skal vi lige have en velkomst til nogle mand i det røde hjørne, som ikke er set lige. I skal have det her taget til at løfte os, kære publikum. Fordi på vej i ringen til det røde hjørne, mine damer og herrer, hele Lundens sammen står op lige nu. Det kan I selvfølgelig ikke se hjemme i stuerne, men det er et meget stort øjeblik, det her. Ja, det er ligesom om, det kulminerer lidt i aften. Mikkel Lund har vundet sine seneste 5 kampe, 3 af dem på knockout. Det er fuldstændig imponerende på det her niveau. Det er altså A-klasse. Han møder de bedste af de bedste, og han udrydder dem. Samtidig så kan man ikke leve af den her sport, desværre ikke endnu. Så han har et fuldtidsjob ved siden af. Han har
børn, han skal passe. Han har børn, han tager afsted til børnehave, mens han sveder på vej til træning. Træne, det har han, det kan jeg godt love jer. Han ser virkelig også fint ud. Han er virkelig vokset ind i den her vægtklasse. Han er enorm. Der er virkelig noget power i ham. Og det håber jeg også, han vil vise os og i aften. Og rækkefølgen gentager lige, vi er som følge. Vi starter med nationalsangene. Og vi starter med nationalmelodien fra Sverige. Som det så hedder, du er gamle, du frier. Alle vores officials, og så får vi til efterfølgende BBC-TV-kamp. Der er det yndigt land. Og jeg ved ikke, maestro, er vi klar med tonerne? Så tror jeg, at vi får afspillet landsmænd. Således fik vi den svenske nationalmelodi. Du gamle, du frie, og nu gælder det, der er du ikke kan. Kom så, Danmark. Klappe, nu er vi virkelig klar til en titelkamp her i Musikteater i Albertslund. Forrygende optakt har vi fået her til aftenens main event. Mikkel Lund står her i det røde hjørne og er kæmpe klar. Er der slet ikke tvivl om, og det tror jeg også godt, vi kan forvente, hans modstander Kenny Holm selvfølgelig er i det blå hjørne. Og repræsentanter fra WBC. 5x3 minutter, og der bokses altså om Scandinavian WBC titelfight. Og Andreas Jørgensen, vores kampleder, er... Har du et bud på, om han har lagt en gameplan, en taktik på forhånden? Har du nogle tanker omkring det? Det har jeg faktisk rigtig mange tanker omkring, fordi det ved jeg, at det gør Mikkel ikke. Okay. Mikkel, uanset hvem han møder, så ser han ikke en eneste kamp af sin modstander. Det lader han til træner. Han vil ikke vide noget. Han tager det, som det kommer. Okay. Og det har vist sig at fungere, og det har det altid gjort for ham. Han indstiller sig inden for et minut. Okay, det her det er han god til. Så er det sådan her, vi gør det. Okay, det her, det han er dårlig til, så er det her, vi gør. Mikkels ultrastærke force der, han er jo skåret ud som træ, altså han er bumstærk, og han er rigtig stærk ind i klinchen. Så den plejer han altid lige at mærke an og sætte mærke på sin modstander. Hvor er han? Fordi det er noget af der, hvor han kan gøre sin modstander træt.
selvfølgelig også masser af opbakning til Mikkel Lund, som vi kan høre her fra tilskuerne. Kenny Hong her fra Halmstad. Apropos at læse sin modstander, så håber jeg, at Mikkel han hurtigt får øjnene op for, at Kenny Hong han har nogle rigtig høje, men også brede parader. Og det betyder altså, at der er åben op igennem midten for alt. Og det er både lige stød til hovedet, det er lige stød til maven, det er knæ til maven, og det er frontspark til maven. Og det har vi, og det har vi set tidligere, at Kenny, det er han ikke så glad for, at de her slag op igennem midten. Så noget andet, vi skal lægge mærke til, det er igen A-klasse. Overblikket hos de her to fighter, det er enormt. De kommer til at se alle spark, gribe alle spark, følge op på alt, blokere spark. De har øjnene for det her. Ja, forrygende opbakning her til Mikkel Lund, som vi kan høre. Jeg tror, at han tænker Mikkel lige i de her sekunder. Jeg tror, han tænker på en ting, det er hans modstander. Han er meget fokuseret. Og selvfølgelig naver, det er der ikke nogen tvivl om. Men det skal lige rystes af det første minut her. Så vi kommer også til at se to mennesker, der ser hinanden an. Første omgang sat i gang her af Scandinavian WBC titelfighten. Læg mærke til Kenny Hong. Han er rigtig, rigtig dygtig til at gribe alle spark. Ja, det så vi her allerede. Så han gjorde det allerede fra start af. Det er ret vildt, hvor god han er til at gribe følge op. Så der handler det altså om, at man ikke laver nøgne spark, som jeg kalder det. Det handler om at sætte tingene op. Respekt her til at starte med, godt, så kom der lidt her. Godt hook, ja. Se godt overblikket. Kenny Hong, han rykker sig. Og det er altså 5 runder af 3 minutter, det her. Det er det, vi lige skal huske. Lang kamp. Så der er altså masser af tid. Der var et der lille stød. Det var der nemlig lidt oppe i midten, som du sagde. Ja. Han er meget åben med paraderne. De sidder sådan lidt på siderne, så hooksene og sparkene, de bliver ofte blokeret, men det er op igennem midten, man skal finde vejen. Men lige højre. Bjørn.
Mange slag og spark i parejerne her i den første omgang, synes jeg. Ja, ja, jeg tror, de sparker meget lige nu for lige at se hinanden af. Ja. Se hinandens reaktionsmønster, ikke? Bum. Her får han et par gode slag ind. Mikkel, kom så. Ja, ja. Stille og roligt. Masser af tid. Rigtig fint. God afslutning, han lige kom med her, Mikkel Lund, til slut. Ja, han sikrer sig lige den runde i hvert fald. Ja, der, det ikke? Tror jeg. Men man kan godt fornemme hans modstander. Selvfølgelig er dygtig. Man er selvfølgelig dygtig, når man bokser om et bælte. Det siger sig selv, men man kan godt fornemme, at han har prøvet en hel del. Kenny Hong. Det er der ikke nogen tvivl om. Altså, de står deroppe af en årsag. Og som jeg har sagt flere gange i aften, så er svenskerne lidt længere foran tegnmæssigt. Så deres dygtigste fighter er altså rigtig dygtig. Jeg tror, det er vigtigt, at han har tålmodighed også, Mikkel Lund. Ja. Altså sat lidt gode ting sammen her til slut. Og det er også interessant, altså Mikkel, han har altid været loyal over for Mikenta, altså hans klub med Brian Tallerik og Steffen Weise. Han har været i den klub, siden han var 10-11 år gammel, ikke? Ja. Og Brian har stået i hans ringhjørn fra dag 1 af og står der stadig. Ja, det er altså noget af en dynamik. Det er vildt. Og Mikkel, han støtter alt i klubben. Han træner de små nede i klubben. Han har trods alt trænet min egen søn dernede. Han træner alle. Han hjælper alle. Altså, han er Mikenta helt ind til benene. Det er skønt sådan noget, når der er sådan en rigtig klubånd. Ja, når de står deroppe, så er de meget alene. Men der er ingen, der er alene. Og slet ikke sådan en som Mikkel Lund. Og læg mærke til her, der har de altså 2 minutters pause imellem runderne. Kontra 1 minut hos de andre. Og det er jo... Titelkampen er der godt af. Anden omgang, værsgo. Anden omgang. Venstre, det er faktisk for Kenny Hong. Ja. Og der er det der, hvis man er hurtig, så når man lige at smide et knæ med ind. Ja. Og det er tilladt. Så længe han ikke har ramt jorden med 3 punkter. Godt, det der, Mikkel Lund. Ja, men det er fantastisk. Det igen griber tingene, følger op. Højt spark. Spark til hovedet, det også, ja. Prøver at lave et spinning attack der. Han er meget tøvende, Kenny, ja, derinde. Ja, det er som om han... jeg ved ikke, man kan sige, at han holder igen. Det gør han nok ikke, men måske lidt rødvild. Nu vil han gerne ind og mærke ham i klinsen. Ja. Hvor stærk er han? Og der plejer Mikkel altså at vinde størstedelen. Det var meget godt klaret, Kenny. Ja, det var det. Smiler. Uha. Der får han altså lige et par jabs ind der. Oi! Flot detalje af Hong her. Og Mikkel er... Der er sket noget her.
I anden omgang må vi sige, at Kenny Hong han er her altså stadigvæk. Det var ret vildt, at han ikke blev sendt til tælling. Ja, det var det. Synes jeg. Det er... Alt kan vende på et splitsekund, når vi er på det her niveau. Lige præcis. Ui. Og slut på anden omgang. Ja. Der var gode og træneren, træneren i det svenske hjørne, han er tosset. Han er tosset, fordi han mente, der var en tælling der. Det kunne der måske også have været. Og man kan jo sige, at det betyder også meget. Altså sådan en tælling der, det er altså... Ja, jeg ved sgu ikke rigtigt, altså. Det er lidt svært at se der. Jeg tror måske, at han lige var rystet et halvt splitsekund på et tidspunkt, Mikkel Lund, men... Ja. Det var måske heller ikke mere. Jeg tænker lige at se. Men han det. Fik altså også nogle gode slag ind, Mikkel Lund. Og den der albue, bum, gik han lige ind i. Ja, men han rejser sig, altså, så det, det synes, det ligner, at han mister balancen mere end noget andet. Yeah. Godt job der. Den der. Godt lavet, det der. Snor rundt. Ej, han er hurtigt op på benene. Ja, det var han. Altså. Det er jo derfor, at den her sport, den er så fantastisk, altså fordi, at det kan vende hvert et øjeblik. Det kan det. Det har man set mange gange. Ja, selvom en fighter ser helt overlegen ud, så kan det altså hurtigt vende. Jeg synes ikke, den krævede en tælling, det der, men man kan sige, at svenskeren, han mente noget andet, træneren, ikke? Og han er jo tosset, fordi at var der kommet en tælling ind der, så havde dommerne blevet nødt til at score 10-8 i point til svenskerne, og så er du altså lige pludselig foran to runder. Ja. Og det betyder meget. Tredje omgang af fem. Og Kenny Hong er altså virkelig med. Tredje omgang. Desværre set med danske øjne. Det gør ondt. Ja. Der er udmærkede kombinationer her, Kenny Hong. Ja. Ja, men han gør rigtig godt. At det er sjældent, han laver det, vi kalder enkelteknikker. Der er altid flere slag bag det første slag. Jeg fik måske sagt, at han var rådvild på et tidspunkt, Kenny Hong, men det må jeg da trække i mig igen i hvert fald. Nu har han da ligesom fundet sin gameplan, virker det til. Godt spark det også. Masser af opbakning til Mikkel Lund nu, og det har han også behov for. Ja, der står nok 1-1 lige nu. En runde hver. Men det der er ved Kenny, det er, at han lader sig altså ikke slå ud særlig let. Du skal virkelig ramme ham med nogle hårde slag, før han overhovedet virker rystet. Altså. Han bliver stående der. Sådan der. God venstre. Men lige mærke til, at han bliver stående. Ja. Altså, det var et hårdt slag, det der. Uppercut også for Hong her. Kommer til at gå ind i kæbetøjet i morgen. Ja. Jeg tror, vi skal have Mikkel ind i noget clinchværk og ind og have fat i ham. Ja, ja.
smiler, Kenny. Sekunder tilbage her. Åbner op igennem midten hos Mikkel. Der var der plads, og det sådan der. Fik han også sat ind her. Ej, det er en lige runde, den ja, her. Ja, det er det. Det er godt, der er to runder endnu. Uha. Ja, den er tæt. Det er den altså. Cut op igen med en. Den lavede han to gange. Ja. Det er så smukt at se en mand, der har så meget erfaring, som Mikkel har. Han alligevel bare står og lytter og siger ja. Ja. Altså, han kunne have så mange meninger og undskyldninger til, hvorfor det ikke lige... Men han lytter altså, og det gør han stadig så mange år efter. To omgange nu. Puha. Ja, jeg synes, den er utrolig tæt, det må jeg bare sige, her efter de første tre omgange. Ja, det er umiddelbart tredje runde af den sværeste at score lige nu, ikke? Jo. Så må vi se, om der er nogen, der trækker fra her i fjerde og femte, så det ikke bliver et problem om at dømme kampen. Men det tvivler på. Jeg tænker, det bliver tæt, også de næste to. Det gør det jo nok. Jeg kunne godt tænke mig at se Mikkel gå ind og arbejde lidt inden tæt på kroppen af ham og se, hvad han er lavet af. Fordi Mikkel, han er bumstærk derinde. Kære publikum, vi kunne godt bruge lidt rigtig god energi med et kæmpe bifald. Og vi ringer her ved indgangen til fjerde omgang sættes i gang her. Omgang. Godt, Frans Bar. Ja, ja. Og der var den igen. Venstre hugget. Og der er plads til at... I midten, som du har sagt par gange. Du kan se, det er ligesom om, at det er også rigtig godt lavet af Mikkel. Han laver tippet op igennem midten, frontsparket, og så løfter han knæet og smider hånden afsted. Han håber på en reaktion, når han løfter benet, så der er åbent til slaget. Og det virkede lige før. Man skal selvfølgelig ikke blive ved med at lave den samme. Nej, så finder han jo nok ud af det på et tidspunkt, Kenny Hong, skulle man mene. Men det er virkelig, altså man ser hinandens træk an på det niveau der. Han god venstre for Hong det også. Ja, ja, uppercut venstre. Se, de viser hinanden for at se, hvad er reaktionen. Godt. Ja. Op med brædderne. Ja, ja. Udmærket. Ja. Godt knæ, det er Hong. Ja, det må man sige. Det er altså også noget, han er kendt for, Kenny Hong. Det er de der flyvende knæ, der han laver, specielt når de kommer ud mod tårne. Så sætter han lige af med et flyvende knæ. Ja, det har han gjort godt et par gange, må vi sige. Ja, det har han altså. Prøver at fælde. Godt, har gang i jabbet.
Se. Ja, fin venstre højre her for Mikkel. Og nu begynder Mikkel at bløde for næsen. Det er et kendt fænomen. Sekunder. Skal vi have en god afslutning nu? Mikkel Lund. Ej, det er en svær kamp at score det der. Ja. Det er godt, det ikke er mig, der sidder dernede. Godt spark her. Ja, det, altså, han har også været rigtig stærk, hvor vi bare giver ham Kenny Hong. Det synes jeg godt. Kæmpe respekt. Ja, han gør det godt. Gør de begge to, ikke? Altså, det er godt nok en lille kamp, det her. Dem, der skulle måske tro, det skulle være en walkover for Mikkel Lund, så er det bestemt ikke blevet det på nogen måde overhovedet. Han er rigtig svær at kæmpe mod, Kenny. Ja. Afventende og hurtig. Men måske også ved at være lidt fysisk mærket. Vi kan se, at han lige skal strækkes lidt igennem her i sit ringhjørn. Ja. Men som du sagde, Jimmy, utrolig tæt kamp og skal score den her. Jeg er glad for, at jeg ikke er dommer, vil jeg sige. Ja, der har vi det godt herom. Jeg sidder næsten og tænker, hvis der er en af dem, der tager en overbevisende omgang her til slut, jamen, så kan det være ensbetydende med, at de tager kampen. Det kunne det meget vel være. Altså, man kunne faktisk godt gå så langt at sige, tredje runde, fjerde runde er uafgjort. Det kan man godt give uafgjorte runder. Og så har vi altså en runde 1 til Mikkel, en runde 2 til Kenny. Ja. Uafgjort, så ja. Er det altså den femte her, der afgør det. Ja. Så det er en meget, meget vigtig runde, det her. Det er uhyggeligt spændende nu her, lige straks, når vi skal have sat femte og sidste omgang i gang. Og ringen fri, og kære publikum, så tror jeg, vi lige skal have gang i hænderne og få lidt god energi op i ringen her på indgang til femte og sidste omgang. Så er det sidste omgang her. Femte og sidste omgang. Men noget, man også må være meget ydmyg omkring, når man sidder her. Det er svært at score en kamp, når man også skal sidde og kommentere den, ikke? Så det kan være, at dommerne ser noget helt andet, end vi ser. Det gør de da helt sikkert. Og så er de også lavet til det. Det er så også deres job, jo. Men den er vigtig, den runde. Det er i hvert fald konklusionen. Ja. Bare her. Vi skal have et hook, bliver der råbt. Jab hook, ja. Godt spark. Godt lavet, det der. Sådan. Og igen. Men han står der bare. Ja, altså, han kan virkelig tåle nogle flade. Ja, nu skal vi have gang i publikum. Det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. Han kan ikke lide de der frontspark. Nej. Øj, der var den. Ja, jabbet. Og igen. Skal han følge op? Men han er jo ikke, Ja, det er svært at vide, om han er rystet. Han virker ikke sådan, ja, nok i hvert fald. Han kan tage nogle øretæver. Det kan han altså. Men han har altså lige taget et par ganske rene træffere. Ja, han kommer godt tilbage her, Kenny Hong. Men når man har sådan en lige kamp, så er det de små ting, der tæller. Ja. Og lige nu der er det måske et eller to slag, der afgør den her runde. Godt.
jab til maven. Jeg vil sige, at Mikkel han har de klareste rene træffer indtil videre. Ja, helt bestemt. Så fortsæt bare med det, Mikkel. Og så hold paraden op de sidste 30 sekunder. Han er ramt der. Balancen. Sidste 20 sekunder nu her. Der kom ingen vilde sving der fra Kenny Holm. Passer på. Ja. Hold om. Så er det slut. Gongongen har lyttet for sidste gang, og så må vi se, hvad dommerne de kommer frem til. I hvert fald en fuldstændig lige kamp, må vi bare sige. Uha. Ja, godt man ikke skal score den her, som vi har været inde på et par gange, men det må vi bare sige. Men rigtig, rigtig solid femte runde af Mikkel Lund. Ja, ej, det er godt. Han faker den lige, og han lavede som om han slår op igennem midten. Og så kommer han rundt om. Det er sindssygt godt lavet. Det var faktisk også det, Brian, han kaldte for dernede. Der. Og der også. Ej, han bukker lige benet, og så rejser han der bare op igen. Jeg ved ikke, om den her femte omgang kan tippe til Mikkels favør. Den er utrolig tæt, synes jeg godt nok. Det er svært. Men igen, herlig sportsmanship efterfølgende her. Det kan jeg godt lide ved Thai-boksen, det må jeg bare sige. Ja, men det er sådan, det man er. Man har så stor respekt for hinanden. Ja. Og det kan være lidt svært for nogen at forstå, hvorfor de har det. De har lige stået og slået på hinanden, men det er lige præcis det handler om. De ved, hvad hinanden går igennem. Altså, specielt sådan to gutter som dem der, de har været igennem meget for at nå hertil. Ja. Mange timer i træningsrummet. Nå, skal han have et bælte om maven nu, Mikkel Lund, om et øjeblik? Eller bliver det Kenny Hong fra Halmstad i Sverige? Jeg kan næsten ikke holde det ud. Jeg synes, den har været virkelig tæt, den her kamp. Det må jeg bare sige. Han har absolut sine momenter i kampen, Kenny Hong. Det skal man på ingen måde underkende. Det er lidt sådan en kamp, der kunne være gået begge veje. Jo. Det er jo, hvordan også man ser kampen som dommer. Men en god kamp. Helt bestemt. Meget taktisk var det også, synes jeg. Meget taktisk, ikke? Og det skal man også kunne lide. Der er nogen, de kan godt lide, at det bare går vildt for sig lidt som tidligere med Oliver Simonsen. Ja, men godt overblik fra begge bokser i mange sekvenser. Så. Jamen, det går hen og bliver meget teknisk i den her kamp. Ja. Så får vi inden længe en afgørelse her. Ja, de får da også lov til at vente, må vi sige, på afgørelsen. Se i baggrunden, at BBC's repræsentant også nærmer sig og kommer måske op med afgørelsen til ring-announceren her. Det er to mennesker, der rigtig gerne vil det der. Det er der slet ingen tvivl om. Nå, kære publikum, skal vi lige have bifald op i ringen til de to kæmpere.
Vi skal have kåret en vinder af aftenens 9. kamp, og hermed titelindhaveren af den skandinaviske WBC-titel i Muay Thai. Den gik 5 gange 3 minutter, og der er talt point sammen, og jeg kan sige til jer, den er næsten så lige, som den overhovedet kan være. Vinderen vinder med 145 point, og taberen havde 143 point. Vinderen, og hermed ny skandinavisk WBC Muay Thai titelindhaver i thai-boksning, vægtklassen 66,8 kilo, blev i det blå hjørne. Ja, Kenny Hong, han får den med mindst muligt i marken. 145-143. Prøv at se, han bryder fuldstændig sammen. Ja, det er der ikke noget at sige til. Fuldstændig lige kamper, altså. Vinder han 145-143, så det var virkelig, virkelig tæt. Altså, den var, ja, den er meget tæt. Den kan gå begge veje, og nu går den til Kenny Hong. Man kan jo ikke sige, det er decideret ufortjent på nogen måde overhovedet. Det synes jeg ikke. Bestemt ikke. Altså, det men jo... Mikkel fået sejren, han heller ikke kunne sige, det var ufortjent. Nej, det er, altså, det er sådan, det kunne gå begge veje, det der, altså. Nogle gange i den her sport, så må man sige, så sidder man også fra forskellige vinkler som dommer, og det kan også nogle gange være lidt udslagsgivende, ikke? Altså, men alt i alt velfortjent. Som sagt, den kunne gå begge veje. Det kunne den, men absolut en god indsats af Kenny Hong her, der dermed kan tage hjem over Øresund med det her bælte. Det er det, det hele handler om i aften. Skandinaviske WBC-titel her. Så kan han lave sejrsbrølet her. Ja, han lavede også en god præstation. Det er al ære og respekt for Kenny Hong. På udebane, det skal man også lige huske. Ja, det er jo faktisk, siger man jo ofte svært, jamen, at vinde bælte på udebane. Vi holder lige, så de må have været overbevist om. Den er 15:45, det er sådan cirka 10 gode minutter. Og så fortsætter vi lige stævnet med de sidste 3 kampe. Tak skal I have. Vi ser lige nogle highlights her. Altså, han laver jo en fin præstation også, Mikkel Lund. Det synes jeg ikke, vi kan tage fra ham overhovedet, altså. Bestemt ikke. Men det er da klart, han vil være skuffet nu. Ja, helt bestemt. Det tror jeg da, han er. Men jeg synes, han har stor ære af kampen. Og havde altså også Kenny Hong på krogen nogle gange. Han var også selv på krogen et par gange, må vi så også sige. Han er nogle gode sekvenser, Kenny Hong selvfølgelig. Men ja. Det var en lige kamp. Det var en utrolig lige kamp, det må vi bare sige. Så hans gode femte runde, som vi jo havde Mikkel Lund til at vinde, det var åbenbart ikke nok. Det var ikke nok. Godt spark og knæ her også af Hong. 145-143, sagde ja. De. Okay. Så han taber 2 point, ikke? Ja. Altså, så de mener jo, at han har tabt... Det var der en god venstre for... Han har vundet 2 runder og, hvad hedder det, tabt 3. En fin titelkamp, det var det. Og set med danske briller, så var det altså ikke det, vi havde håbet på, da armene blev det har ikke, det her har ikke på været Kenny dansk Hong. Aften i aften. Nej, det kan man ikke rigtig sige. Men det er også rigtig fint. Altså, det er et stævne, hvor det er jævnbyrdige modstandere, man får. Altså, ja. Man vinder ikke bare, fordi man er i Danmark. Det gør man bestemt ikke inden for thai-boksningen her. Og med de ord, så konstaterer vi, at Kenny Hong, han altså snupper bæltet her i Scandinavian WBC-titelfighten.